Du skal ikke filme nu, ikke? Nej, men man skal kraftedeme ikke blive filmet af hvem som helst, mand. Sidste gang jeg blev filmet, mand, der lovede de mig også bare gule og grønne skove, mand. Og hvad fik jeg? Altså, det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg kraftedeme heller ikke, men når du er syg, hvor er det kløde, mand. I får 2 piger på prøveløsladelse her i Aktivia. Det kraftedeme ikke rende rundt med et hvidt dynebetræk på hovedet og brænde korser. Har du ikke nogen trusser på? Ej, vi skal ligesom lave fjernsyn, ikke? Ellers er det nok svært at gøre sit arbejde ordentligt, så man tjener 1 million, ikke? Vi vil starte med at give nogle mindre, lidt administrative opgaver. Det der adjektive opgaver, ikke? Ja. Jeg er ligeglad med størrelsen, men prøv lige at høre. Hvis det er noget med græsk, ikke, så kommer det altså til at koste. Det mener mig om en date, jeg var på en gang, det her. Ligesom den der gynekolog, ikke? Når man putter på op i fjerben på en, så tænker man, du er ikke læge, ikke? Vil du have, at jeg bare skal smide alt, hvad jeg har i hænderne, fordi din større er smidt derud? Ja. I to, I skal have jeres eget program. Hvis det gør sådan her, og regner ud over det hele, så kan det godt blive glat i vort fyr, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor Gud han tester mig på den her måde. Det er heller ikke sådan, at vi er ved at skide på gulvet og glæde over at være her, vel? Jo, jeg er ikke. Du lukker bare røven, skorpefjæs. Og så ser du pisse op med de 1.500 for dit dæk. Er der med? Det er 4 år siden, du fik dit dæk, mand. Skal du ikke snart have bil på? Det smager nok virkelig dårligt. Hvad i himlens navn laver I her? Når vi laver mad, ikke? Du står ikke fortælle mig, at I har puttet viskerens. Nej, toiletrens hele tiden. Kan du få den uopdragende snotkælling til at Ikke siden kom. Ikke siden kom. Skal du ikke kraftedeme med den dør op, eller vi springer lortet? Det er sgu da ikke at åbne, når du er skide sur, mand. Jeg er ikke sur. Vi kan tage den prøveløsladelse ind på den skrald op i røven. Ud! Så hvis det skal vaske sin pik med vand og sæbe, mand. Au for helvede, din fede so! Ja, det bliver godt.